And now we have a hotline from Hanne in Denmark. Hilsener og kærlighed til dig, min medfølgende og venlige mester. Min mand og jeg bliver indviet for lidt over 2 år siden, og han har vel ventet på den dag i 16 år. Men først i 2022 fik han endelig en stor lykke at blive indviet. Vi føler os utroligt heldige og velsignede over at have fulgt den 0 blandt millioner af mennesker. Mesteren af min sjæl. Jeg havde et meget stort problem, som min læge eller rygdom kunne løse. Men så snart jeg bliver indviet, bliver det løst. Og jeg skylder dette mirakel, din ubetingede energi og kærlighed, min elskede mester. Jeg vil gerne dele en af mine oplevelser, som fandt sted for 1,5 år siden. En nat efter at have medret Melkorn-metoden, faldt jeg i søvn og oplevede en intravision. Jeg så, at du lagde din hånd på mit hjerte, og med meget rolig stemme og et venligt smil sagde, energien begynder her, mens du langsomt bevæger din hånd fra min hjerte til min bryst, min arm, underarm og til sidst mit håndled. Viskede du blidt. Energien begynder her, bevæger sig og slutter her. Du er altid i mit hjerte, min elskede og generøse mester. Jeg er evigt taknemmelig for alle din venlighed, og mit håndled bliver mirakulist helbredt. Det har aldrig gjort ondt siden. Men dagen efter denne intervention forsvandt smerten fuldstændigt. I mange år havde jeg haft smerter i mit håndled på grund af overbelastning for barndom og var ofte nødt til at forvente i dag du pegede på mit håndled, fordi jeg har dig i mit liv og bliver vejledt at der på den rette spirituelle vej. Jeg betragter mig selv som et af de heldigste mennesker, selv hvis jeg ikke udtrykker det med ord. Her er jeg i mit sind dybt taknemmelig, så ofte jeg er bevidst om det. Hvert eneste øjeblik i min dag reciterer jeg dag og nat de 5 hellige navne, fordi jeg helhjertet føler, at du er i mit hjerte. Jeg elsker dig hele min sjæl, min elskede mester. Multe venligst min kærlighed. Hanne fra Danmark. Har vi den elskede Supreme Master Chinkai, som tager sig i os. Min elskede mester. Multe venligst min kærlighed. Hanne fra Danmark. Fervent Hanne, our thanks to you for relating your experiences and the mighty power of our most treasured Master. Master has these kind words for you. Strong Hanne, your faith hears you, dear one. It was wonderful that you, your husband, and others received initiation that day. So many divine beings came to celebrate with us. Imagine the whole planet liberated. Such joy. Together always in love. May you, your fine husband, and peace-loving Denmark be blessed with good fortune and benevolence. Embrace and love you both in God's eternal glory. Vegan side effect. Your bank manager thinks you had a raise. We welcome your heartlines, stories, and our cute loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.